Hej og velkommen til endnu en video, hvor vi skal have et møde med en ny kandidat. Vi skal lære Melanie lidt bedre at kende. Og Melanie, hvem er du så? Jamen, mit navn er som sagt Melanie Jørgensen. Jeg er 26 år, og så er jeg født og opvokset på Nordfyn, i en lille by, der hedder Søndersø. Min baggrund, den kommer af, at jeg efter gymnasiet flyttede til Slagelse, tog en salgsassistent derovre i Bilka, og har de sidste 4 år arbejdet som mellemleder i Føtex i 2 forskellige butikker på Fyn, og har egentlig været bosat på Fyn her de sidste 5 år, men er lige flyttet til Vejle, fordi at jeg er kommet ind på sygeplejerskeuddannelsen og skal starte til februar. Og i den sammenhæng, der har jeg så sagt mit job op i Føtex, og jeg starter hjemmepleje lige om lidt, for at skabe en base, inden jeg starter på studie, og for lige at få en ny tilværelse i det jyske. Ja. Ja, og det er jo noget, der virkelig har fyldt her i valgkampen. Det er jo jeg sygeplejersker, og jeg er også dem, der arbejder i hjemmeplejen. Det er jo nogle af dem, er der virkelig har været snak om nu. Ser det så ud til, at I kan få lidt mere løn, og det kan man jo så kun se frem til. Men hvis vi kigger på det, hvorfor er du så gået ind i politik? Hvad var det, der trak dig ind, og hvorfor var det, at du valgte Nye Borgerlige som parti? Jamen, jeg har jo egentlig altid været sådan interesseret i politik. Jeg har ikke været den, der har fulgt allermest med, men har altid haft mange holdninger og kommentarer til diverse emner. Og jeg tror specielt i gymnasiet, i 1.G, der havde vi samfundshistorie, tror jeg mere, man kaldte det der. Og der gik jeg rigtig, rigtig meget op i politik og fulgte med i nyhederne og stod op om morgenen for at lægge makeup og spise og gøre mig klar foran fjernsynet til morgennyhederne. Og fulgte også med timerne undervejs. Og så kommer det egentlig af, at vores tidligere landsformand i ungdommen, Mikkel Bjørn, har jeg egentlig kendt i rigtig mange år. Og da han i sin tid blev medlem af det, der faktisk hed Unge Nye Borgerlige engang, inden det hed Nye Borgerlige Ungdom, spurgte jeg, hvad det lige var for noget. Og der sendte han de her 3 ufravigelige krav, som vi kun havde af politik dengang i hvert fald i 2016. Og det faldt jeg for af en eller anden årsag, og så meldte jeg mig faktisk bare ind, og har været som medlem i en 6 års tid nu, på baggrund af at 3 politiske sætninger. Ja, så det er faktisk det. Og hvis at det nu skal lykkes dig at blive valgt nu her på næste tirsdag, er det så, hvad er det så, at et personligt kryds på dig vil få med ind på borgen? Hvad er det, du godt vil ind og kæmpe for? Altså, jeg tror helt sikkert, at noget af det, der er allervigtigst for mig, det er mere de her bløde værdier, som familie og uddannelse og skole. Og så, nu kommer jeg jo selv fra det her med at være kvinde og ligestilling, bestyrelser, kvindekvoter. Synes selv, at jeg har noget at sige for, at vi for eksempel ikke skal have kvindekvoter i hverken bestyrelser eller kønskvoter, hedder det jo så, i hverken bestyrelser eller virksomheder og arbejdspladser. Fordi nu har jeg selv en baggrund som leder, og kæmper man for det, og man gerne vil det, så kan det også sagtens lykkes. Og det er noget af det, jeg går allermest op i, at sørge for, at jeg synes, vi har ligestilling, rigtig meget ligestilling i Danmark. Sørg for at bevare den, og at venstrefløjen ikke hyper det til noget mere, end det er. Og så tror jeg helt sikkert også, at kvæg jeg er ung, og jeg har skabt en karriere i det unge liv, det har også været en lidt anden bane for mig, kontra alle mine venner, som har studeret de sidste mange år, hvor nu starter jeg først på at studere nu. Det bliver også en anden tilværelse for mig selv. Jeg har ligesom været, ikke jeg siger det nok, men jeg har været ude i marken og oplevet, hvordan det egentlig er at være borger og bidrage til kassen og have et arbejde og have indflydelse på
medarbejdere, unge som gamle og praktikanter og flex osv. Være en del af andres dagligdag. Og det har givet mig rigtig meget, og kun givet mig endnu mere sådan blod på tanden til også at være sygeplejersk. Og jeg glæder mig også til at få en større forståelse af at uddanne sig som sygeplejerske, og få en større viden inden for det sundhedsfaglige, som jeg også går op i. Så jeg tror, en stemme på mig vil være meget de her bløde værdier og se folk lidt i øjenhøjde. Ja. Jamen, og det er jo, det faldt jeg også over, jeg var inde, og jeg kan lige vise her, du har jo også sådan en profil inde på jeres hjemmeside, og der slår du jo også netop på det der med, at du vil godt gøre lidt op med det der moderne feminisme. Ja. og man hører jo rigtig meget, nu har der lige været fremme det her med, at kvinder bliver set ned på. Der var en anden skribent, der var ude i går og sige, at Enhedslistens kvinder, det var kun fordi de var kønne eller sådan noget. Og det synes jeg jo er forkert, at man har den der holdning, men som du også siger, det kan også slå over og blive det der med, at man så slet ikke må komme med en kritik, fordi så trækker vi kvindekortet. Så der er jo nok, der er meget fokus på det, og for det gode, det skal jeg ikke, jeg ved godt som mand, så skal jeg ikke have den slags holdninger, men vi har jo også behov for dem der siger, jamen altså, man kan også godt sætte næsen i sporet, og selv trække af, altså, jeg føler mig selv, jeg er en gammel mand, men i 2022, I kvinder, I kan mindst lige så meget, som vi mænd kan, synes jeg da i hvert fald. Meget, jeg synes også, altså, når da vi begynder at snakke om de her kønskvoter, at der skal flere kvinder i bestyrelser og sådan noget, altså, jeg føler mig sådan helt nærmest som et offer, altså, at jeg ikke kan selv, at der virkelig skal statsmagt til, for at jeg lige får lov til at komme i første række. Altså jeg har det sådan, at nu har jeg vist mit værd, i hvert fald i den kortere karriere, jeg har haft i Salingo-regi. Også været med til flere forskellige projekter, som ikke er noget, man altså, hverken måske medarbejdere eller kollegaer måske har indblik i, at man egentlig er en del af at udvikle på nogle koncepter. Jeg har ikke brug for en større offentlig anerkendelse for det arbejde, jeg gør. Jeg har bare brug for, at jeg har brug for at blive anerkendt i, at de kompetencer, jeg har. Jeg har ikke brug for at blive løftet, eller altså blive sat i forreste række på grund af altså vitterligt det, jeg har mellem benene. Og det er også noget af det, som jeg kan ryste på hovedet af, når venstrefløjen de snakker om de her kønskvoter. Fordi når de siger, at der er 70 køn, eller hvad det er, de jo synes, at der er. Altså, hvordan får vi så en fordelingskvote ud af det? Det bliver et meget spændende og bureaukratisk system, de har tænkt sig at bygge op. Og det er også derfor, at jeg synes, at det er en form for ligestilling at kæmpe for, at kvinder kan godt selv. Vi behøver ikke nogen fortrin. Vi har opnået rigtig meget, også på løn blandt andet. Så det er helt sikkert en ligestillingskamp i en lidt anden form, at jeg går ind for at kæmpe for. Og det er også befriende, at der er nogen, der tør at tage det, fordi at der er ingen tvivl om, det er øretævernes holdeplads, også især som kvinde, at gå ud med den holdning, fordi det er jo normalt sådan noget, man hører, hvad er det, han hedder, Ole Birk Olesen, eller nogle af dem har haft, og så bliver det jo straks slået ned, det er også bare fordi, at du er en mand, der ikke forstår det. Ja. Men det er jo, jeg synes, det er befriende også, at man tør have det holdning, og det er især jeg, igen kvæg min gamle alder, vil sige, at jeg synes, det er dejligt, at alle I unge, der kommer med noget krudt. Man kan være enig eller uenig med, men er I tørst og ved det, det kræver, og det er jo så det, som I kvinder ikke har, men det kræver noser og turde stille sig op i den her valgkamp. Og det er også derfor, jeg har lavet den her serie, for at præsentere alle jer almindelige, der deltager i det her, fordi det er virkelig, jeg synes, det er en kæmpe indsats, I yder, og I skal have tak for at virkelig gå ud og kæmpe for demokratiet på den her måde. Men nu talte du også meget om de her bløde værdier og familieværdier, og sundhedsværdier. Der er jo nogen, der mener, at hvis vi stemmer på jer, så ligger vi alting død, fordi I er en del af blå blok. Og det har jeg lidt svært ved at genkende, når man læser programmerne og sådan noget. Men
er det måske sådan lidt en kant, at man også kan have sådan, som borgerlig? Fordi det bliver aldrig rigtig talt over i den borgerlige fløj med de her bløde værdier, synes jeg. Det er ikke det, der er mest tydeligt, måske. Mm. Altså, jeg tror i hvert fald, altså på min del af fløjen, det vi jo vitterligt er blevet, jeg tror, kendt mest for i Nye Borgerlige, det er jo, at vi er den yderste del af højrefløjen, og stram udlændingepolitik, og ud med kriminelle udlændinge, og fuld asylstop, og luk grænserne, og sådan nogle ting, ikke? Vi har også bare rigtig meget andet at byde på, og det er også derfor, at jeg synes, det er vigtigt, at vi er meget forskellige og har nogle forskellige værdier, vi går op i, eller forskellige emner, vi går op i. Nu er vi jo flere forskellige folketingskandidater for Nye Borgerlige på Fyn, og vi har hver vores baggrund, og vi har hver vores interesser. Og det er jo også derfor, blandt andet det her med at stemme personligt, synes jeg er super vigtigt, fordi at en af mine partifæller, Nikolaj, går rigtig meget op i fiskeri og den del af naturen. Det gør jeg jo ikke personligt, så der synes jeg helt sikkert, at han varetager nogle af vælgernes interesser i langt højere grad, end jeg vil prioritere, hvis jeg kom i Folketinget. Og det synes jeg er super væsentligt, at man tager op. Og nej, de bløde værdier er for nogen kedelige. Jeg synes, det er nogle af de allervigtigste, fordi at vi snakker om familie, og vi snakker om uddannelse, og vi snakker om skole. Også nogle helt essentielle emner, som er vigtige for vores dagligdag og vores fremtid. Ja, og netop alle partier har det jo på hylden alt, men det er jo bare igen, i sådan en valgkamp her, så tager vi lige og laver en karikatur af Nye Borgerlige, de er sådan, Enhedslisten, de er sådan, og derfor er det også, igen, jeg prøver at lave de her samtaler, så man viser, jamen, man dækker jo faktisk hele spektret, når vi kigger på det. Og det er derfor, jeg også synes, at det er så vigtigt, at vi netop snakker med personerne og ser det, i stedet for kun at se de der store debatter på tv. Men nu har vi været sådan lidt rundt om, hvor du kommer fra, og hvad det er, du godt vil arbejde med. Er der noget andet, du sådan kunne tænke dig at tilføje, sådan inden vi runder af? Jeg tror egentlig, at noget, som jeg vil lige tage med og runde af, var faktisk en kommentar, jeg fik i dag til en paneldebat nede i Svendborg på HF og VUC. Jeg får faktisk et spørgsmål omkring klima, som jeg ikke kan svare på, og det fortæller jeg til vedkommende, der stiller mig det her spørgsmål, og siger, at det ved jeg faktisk ikke nok om. Jeg vil gerne give dig et svar, men jeg gider ikke at stå og sige noget bullshit, så det er desværre nødt til at beklage. Og der sidder der så en på forreste række og siger til mig, så gå ud af politik. Og jeg synes, det er meget vigtigt et budskab at sige, at bare fordi, at man stiller op i politik, der er forskel på at være karrierepolitiker, dem der bare ved alt om alt. Og så også, og derfor jeg rigtig godt kan lide dit program i dag, også der er helt almindelige borgere, der har nogle bestemte interesser, vi går op i, og som vi godt kunne tænke os at ændre på. Vi ved ikke alt, og det synes jeg er et vigtigt budskab, også lige at få med til dem, der ser med. Politikere ved ikke alt, og det gør de ikke. Og jeg vil hellere sige, at det ved jeg ikke at undersøge det, end at stå ligesom hos mange i programmet hos Clement med debatten. Dem, der bare snakker udenom og hverken kan sige ja eller nej. Vi er også nogen, der godt kan sige ja eller nej. Jeg vil sige, det har jeg oplevet flere gange også, hvor jeg har anbefalet folk hellere at sige, det ved jeg ikke. Giv mig din mailadresse, så vil jeg gerne svare på det. Jeg har selv siddet i en paneldebat en gang, hvor der er en, der sagde, du er uddannet bager, du kan ikke blive folketingspolitiker. Det er jo det, der er problemet med politik i dag, at selvfølgelig kan jeg, du, Marni Kjært, den dygtige akademiker, alle kan blive folketingspolitikere, fordi vi har alle sammen noget med. Og jeg synes i hvert fald, at jeg er blevet lidt klogere på dig, og det her det bliver optaget lidt sent på aftenen, så du skal også have lov at lige få lidt søvn her under valgkampen, og så håber jeg, at det går fantastisk godt,
Og jeg plejer altid at sige, at jeg skal inviteres på en kop kaffe til dem, jeg interviewer, hvis I bliver valgt. Så det ser jeg frem til at blive, hvis du skulle komme på Christiansborg. Ingen problemer, det kan vi sagtens arrangere. Så vil jeg sige tusind tak, fordi du deltog i dag. Tak for invitationen, det er jeg meget glad for.